Hej alle sammen, mit navn er PKSper, og i dag der skal vi lave noget lidt usædvanligt, eller i hvert fald noget, der vi ikke plejer. Vi skal nemlig ikke spille CSGO i dag. Vi skal tage et kig på min kanal og på mine videoer. Og det er fordi, at der er lavet en masse videoer med, jeg ser reagerer til mine gamle videoer og alt det der. Men vi laver det en lille smule anderledes. I ved nok ikke, hvad for nogle videoer jeg synes, der er gode af mine egne, og hvad for nogle jeg synes, der er knap så gode og sådan noget. Og det kom jeg bare lidt i tanke om, og så tænkte jeg, det kunne være meget sjovt at lave en video med, så I også kunne få et indblik i, hvad jeg synes om min video, om jeg synes, at det egentlig er altså bare noget skrald. Eller om jeg synes, at der er en, som der er rigtig god, eller jeg synes, der er en, hvorfor har jeg uploadet den-agtigt. Så har jeg gjort til det mest populære, så vi skal se på de allernyeste og sådan noget. Så i stedet for, så er det nogen fra 2 år siden der her, så er det nogen fra 3 uger siden. Altså, det er meget forskelligt, hvornår de her de er fra. Så vi skal egentlig bare se på dem. Og hvis der I gerne vil se en par to af det her, hvor vi går længere ned og ruller længere ned, ser på nogle af de videoer, siger, hvad jeg lidt synes om dem, om vi synes det var noget, der var skrald, eller hvis der var noget, jeg synes, jeg lige skulle pointere ud, for eksempel. Hvis nu, jeg kan huske, der var sket et eller andet i vloggen her, som jeg ikke tog med, eller et eller andet, så kunne jeg nævne det. Det ved jeg ikke lige, om jeg fik forklaret ordentligt. Men skal vi ikke bare prøve at se på nogle videoer, og så skal jeg sige, hvad jeg synes om den, og fortælle om det. Vi starter helt fra toppen med AP og Føler Drømme, fordi det er en legendarisk video. Min mest sete video, og den er bare legendarisk. Den er jeg rigtig glad for. Stammen, jeg har AP og Føler Drømme. Den her video, det er en af de videoer, jeg er mest stolt af, og ja, først og fremmest fordi den har fået flest views, ikke også? Men også fordi, at jeg synes bare generelt, den blev rigtig, rigtig god, da det var, vi også redigerede den. Det er, hvad er det ved at være? Det er over et år siden. Det var i sidste efterårsferie, hvor jeg var sammen med Bisse og Mathias, at vi optog det her. Vi havde ikke som sådan nogen planer med musikvideoen om, hvad det var, vi skulle med. Alt det tog vi egentlig bare spontant, og det var super fedt at prøve. Så ja, og det var også første gang, jeg mødte Anders, og tænkte på, at jeg går i klasse med ham nu, det er jo sygt. Så generelt så synes jeg, at den her video, den blev rigtig god. Og nu snakker vi videoen. Sangen, den synes jeg heller ikke, vi skal snakke om. Teksten, der synes jeg selv, det var okay skrevet. Men min stemme, det er, jeg er ikke sanger, okay. Dyrk lige det her. Jeg pausede lige her, og det ser sgu da ikke ret fedt, eller hvad er det? Det er ret vildt. Jeg caller, der er nogen, der screenshotter det her og sender det til Anders eller andet. Fuck Anders! Hvis vi lige snakker hurtigt om en chance episode 3 her, så er det en video, som jeg optog på sådan ret så kort tid, som så har fået okay mange visninger. Men den blev egentlig også okay. Den havde jeg redigeret okay meget i, så det var egentlig okay, at den kan jeg godt leve med. Men noget, jeg ikke kan leve med, er min 500 subscriber special. Hvilken verden i Minecraft vil du vælge, hvis du... Bruh. Det er 2-3 år siden, den her video den blev lavet. Og jeg cringe hver gang. Jeg har kun set den igen 1 eller 2 gange. Ellers så har jeg aldrig kunne se den helt igennem. Jeg kan ikke engang huske, hvad der sker herom af, altså. Jeg kan kun huske lige de første 3-4 minutter måske. Jeg kan ikke klare den her video. Der er flere, der siger, at den er så legendarisk sådan noget. Ja, det kan godt være. Men for mig så... Prøv lige at se, hvis man pauser... Uanset hvilket tidspunkt man pauser videoen, så ser jeg dum ud. Se, så ligner en, der stener. Bro, altså. Det kan jeg ikke klare det her. Den her jeg er ikke stolt af den. Men jeg er ikke stolt af den. Virkelig. Fordi jeg er så pisse random i den. Dog er der et tidspunkt, der er legendarisk. 3 ting med ud på en øde ø. Dig. Mig. Og en drink. Altså, så begynder jeg bare at flirte lige pludselig. Hvad fuck er det for noget? Jeg kan slet ikke klare det. Den her video, der er så pisse random. Og så har jeg tagget subscription business model. Hvad? Så den her video, den er jeg sgu ikke stolt af. Men det vil også bare være synd at tage ned. Fordi det er gode minder, men prøv at se first commenter. Dig, mig og en drink. Og en Minecraft-foam-tråd. Ej, jeg havde Minecraft-foam-tråd, nej! Kasper Kloster, du mumler lidt for meget, men ellers synes jeg, det er fint. Fuck, hvor sygt. Hvis vi så fortsætter lidt henad her, så kommer vi til den her video, der hedder fodboldtennis, som er en meget tilfældig video. Og så er der reklame. Den her video, det er en meget tilfældig video også, fordi de andre, de har optaget noget crossbar challenge til deres kanal og sådan noget. Og så det havde jeg ikke, så jeg tænkte, vi prøver da at optage det her, så ser vi bare om hvordan det går og sådan noget. Fordi vi skulle bare have noget ud på det tidspunkt her. Og det skulle bare få sådan 15.000 views eller sådan noget. Det havde jeg ikke forventet af sådan en video her. Fodboldtennis, altså hvem vil klikke på det? By the way, credits til Bisse, jeg kan huske, jeg spurgte ham om, hvad titlen den skulle være. Så credit til manden, right there. Cashew Pie SMP, sæson 5, episode 1.
Hvad siger I så? Der var sygt meget hype for den her sæson, og I kan også se, der var okay mange, der vil se den. Og generelt så var det også en vild sæson, synes jeg. Men den her video, den første episode her, når jeg ser tilbage på den, så... Det er for langsomt, 32 minutter, jeg klipper næsten ikke ind. Og jeg synes, det er lidt sundt, fordi at... jeg tror kun, jeg har set den igennem en enkelt gang. Det er alt for langtrukken til mig. Og jeg forstår ikke, hvorfor jeg redigerede den sådan. Men introen, som Fossi lavede... Den ser syg ud. Det er det bedste ved hele videoen, det er den her intro. Fuck, vi var mange medlemmer dengang, er du gal? Så har vi en kortfilm, som også blev meget god. Så har vi den her, som heller ikke giver nogen mening. Jeg gider ikke lige gå ind på den. Men det er Info plus Hypixel. En normal svaringsvideo, som jeg lavede dengang. I de to år, den cirka har været op, der har den bare blevet ved med at stadig få lidt flere views. Og jeg forstår det ikke, fordi den er ligesom alle andre svaringsvideoer. Og hvorfor info? Der står info i titlen. Normalt så er det sådan noget, som man siger, nej, jeg gider sgu ikke til at se en info-video og sådan noget. Og mit setup, den her video, den var jeg vildt glad for. Det var første gang, jeg brugte min slider her, og den blev bare god. Den er bare rar at se på, den her. Fordi det er bare så smooth, altså. Jeg kan godt lide det, I kan lige se det i baggrunden her imens. Altså, det kører bare derudad. Make the whole world sing. Always knew I had a pretty word. 100 likes for room tour. Ja, der er en vist for 100 likes. Men der er sgu ikke kommet nogen room tour endnu. Ja, det er dem er snart komme. Ej, det skal jeg snart. Der er flere, der minder mig om det på mine streams og sådan noget. Det er dumt. Men jeg skal nok lave en snart. Nu har vi jo sådan set også vinterferie, så det kunne være, at jeg skulle lave en nu. Det var ellers alt, jeg vil gå igennem for i dag. Hvis I gerne vil se en video til, hvor jeg ser på mine måske ældre videoer eller noget i stil, så husk at smide et like eller en kommentar. Og så ses vi snart i en ny video. Adios!